Det er hjem til Michael. Ej, det var for til Michael. Prøv at høre her. Hvordan skal vi kunne tage noget kød, når den der gang, den hele tiden vender derover mod? Nej, stop. Det er op i brysterne. Nej, stop. Du taler om det til hende, ikke også? Prøv at tage noget andet til. Ej, vælger det der meget vigtige lys. Jeg vil også. Meget realistisk. Kan vi få noget med det der ude? Det tror jeg. Men når det glæder dig, så synes du, tage noget. Sikker. Du til det, hvad? Det er stærkt. Du tyder Anna. Du til det, hvad? Du er bare mega muskuløs. Lars, han propper sig helt vildt. Jeg har filmet dig i 5 minutter nu, Lars. Jeg bare Lars, han propper sig altid. Brokker sig, nej, propper sig. Jeg tror, Laura ikke kan høre fra det. Lars, du er syg. Hun har propper i ørerne. Propper. Laura, hun er fuldstændig gået kold. Og jeg får det til at sige. Jeg kan se om der... Nana, kan du spise den her? Ja. Jeg kan godt gøre det uden for suger. Kan du? Tror jeg. Men det hele. Bare i munden med den. Bare spis. Du får den til at sidde fast, Anne. Du får den til at sidde fast med en forsænder eller noget. Det er også et helvede det her. Har jeg sagt. Det er ordentligt. Det jeg kan få ud. Nå, prøv med. Så prøver jeg. Ikke surt, vel? Jeg ser du dum ud, du Lars. Ja, det er det. Jeg har ikke fået noget mere. Kommer den igen? Er nogen, der skal dele med den her? Det der er ikke smagt. Du smager den? Snart spiste det hele. Hvor er det? Gulv, nej. Ja. Se. Er nogen, der vil have det? Jeg bare spise det uden at skære stykker. Nej, bare lige et stykke. Jeg skal bare have, nej, ikke den anden, jeg vil have den. Den anden, ja. Hvad er det for noget? Det er mørbrad. Det er mørbrad for en lam. Ej, så vil jeg gerne have resten. Det skulle altså være lidt større, det der stykke. Så John, nu har jeg spist det hele. Få det hele der nu. Nej, Du er til Anna. ja, jeg har ikke smagt det endnu. Vil du til Anna alligevel? Nej, jeg vil gerne have resten af. Og hvor er det til? Nej, jeg har ikke fået noget af det endnu. Det er heller ikke. Lars, han er verdens bedste menneske nu. Og Kirsa, hun udnytter ham bare groft lige nu. Ja. Det bedste kød. Ja, han er igen. Du må gerne få noget ris. Ja. Jeg vil til citronfarve. Men jeg har spist det. Jeg vil godt have en gaffel igen. Ej, hold da fast. Ej, prøv lige at vise det til min far. Nej, kan du det kød? Nej, sådan noget. Okay. Nej, jeg vil have det. Jeg vil gerne have noget. Noget af det. Emma, hun har ikke spist det hele. Nu får jeg snakke. Er det ikke lever overhovedet? Det er ikke lever. Men har det ikke lever? Jeg ville ellers gerne have haft det. Ja. Jeg lever. Ja. Smager. Der kommer der en anden. Det er mad. Spis. Jamen, det lever. Nej, det er sgu ikke. Prøv lige, du tror, det er løgn, så godt det smager. Hvis jeg havde vidst, det smagte så godt, så tror jeg også, have haft et stykke før. For det er nok det bedste kød af det alle sammen. Jeg vil bare sagt til dig. Det smager simpelthen så godt. Bøv. Nej, men lever. Nej, det er ikke lever. Skal jeg sende den rundt om? Jeg har uploadet den her i aften ude på internettet. Nakkefilet, det Jeg skal vil gerne have, du skraverer mit ansigt, så jeg ikke med. Og så bliver jeg meget farvet over det. Ej, det er en, der står og peger på os. Ej, det er rigtigt. Jørgen siger, prøv lige at hvordan de rå æder. Tænk med, den lever. Kunne jeg godt sådan her? Jamen, far siger, at det lever. Det er ikke mere vin. Må jeg ikke have sodavand? Er der ikke mere vin? Må jeg få noget mere sodavand? Kan vi ikke få en plads med det der vin der? Så er det her et dyrt sted? Nej, det tror jeg sgu ikke. Vi kan komme hen igen i morgen så. Nej.
Du husker det nede i Nej, jeg skal gøre min mad. Ja, det er også. Og så det der leder også min ting. Ja, det var virkelig lækkert.